kommer lige om 2 minutter. Hvis der er noget, jeg ikke skal se. Jeg skal nok skaffe noget hjælp, ikke? Jeg skal bare lige... Tag min taske. Fjern min taske. Du kom sent hjem i går. Hvad er det med dig? Alt er fint. Det lover du mig. Ja. Skal der noget, du ikke fortæller mig? Det er lang tid siden, lillebror. Har du 2 minutter? Det er billeder af danske soldater, der begår overgreb. Hvor har du dem fra? Ja, jeg har dem bare. Hvis de her billeder kommer ud, så... Hvilke konsekvenser kan de så få, tror du? Det er for farligt. Der må der være andre, der kan have fat i de her billeder. Det var mig. Ja, det var mig, der sad inde i bilen. I hvilken bil? Jeg som ramte ham, det var mig, der kørte ham ned. Der bliver der ikke fundet nogen til skadekommen. Det er det, vi kalder falsk alarm. Hvad? Vi stopper her. Der er noget, du prøver at skjule for mig. Hey, Farvel. Er det militæret, der siger til jer, at I ikke modtager jer om sådan noget? ved jeg ikke til. Jeg ved jo ikke, om jeg kan stole på. Stop! Hey, hvordan er ikke billederne? Tag det nu roligt. De er ude på at ødelægge mig, fordi jeg er ude på at ødelægge deres krig. Hvad laver du her? Hvad kommer der til at ske med ham som tog? Er han bange for konsekvenser? Nina! Jeg siger ingenting. Det tror jeg, du gør. Jeg skal bare finde ham, der står bag det her. Jakob, sæt dig ned. Er du med i det her? At du siger, den eneste, du kan hjælpe, det er dig selv. Og det er du heller ikke særlig god til.